og velkommen til den her video. I dag så skal vi reagere på Broliver. En ven imod politiet i CSGO 2. CS2. Og den tænker jeg bare, vi går i gang. Meningsløst spil. Hvorfor sidder politiets online-patrulje og spiller Counter-Strike? Bro, hvorfor er politiet på arbejde så sent? Skal vi ind? Jeg synes endda det er sygt, at politiet de spiller CSGO og alt muligt på en stream på Twitch. Skal vi ind dem? Skal vi se, om vi kan få lov? Nej, bro, jeg skal følge dem i 10 minutter. Hvad var det jo? Find og skriv 1v1 Broliver. Prøv lige at vise dem scoreboardet. Det her, han har lige sagt, hold lige tab inden, så har jeg lige holdt Jeg skal følge dem i 1v2. 1v2. Igen, eller hvad? Jeg kan ikke skrive, jeg skal følge dem i 10 minutter. Hold lige den der. Øj, der. Begge to på side. Bro, jeg kan ikke. Ja. Nice. Broliver vil gerne streame, 1 mod 1. Men det skal han da næsten have lov til, altså. Ja, tak, Det er på mand. mig. 2v1. 2v1. Jeg ud af det, chat. Han er en god som stikker, eller hvad? Ja, bare fortæl dem, jeg er semi-pro. Jeg er tidligere professionel. Jeg har spillet for Fragsters. Bare sig det. Så jeg lyver over for politiet lige nu. Det gør vi. Okay, de er næsten færdige med den her unge mand. Ja, han er professionel iskoldt jo. Det er dejligt, når folk kan tjene penge, eller i hvert fald leve og sådan noget. Det er nice. Ja, altså han er professionel streamer, ikke? Men er han god til CS? Nå. Altså jeg ved, han er god til camping og sådan noget, ikke? Men Okay. ikke lige helt det. Altså nu tænker man bare, sygt, politiet vil spille imod Broliver. Samme. Og hvis politiet ikke er ude og lave en arbejde, Nu tæsker vi dem. som for det der. Så er den sådan der. En på Arch. Arch? Er der en på Arch? Jamen det er bare... 1v1. Jeg skrev 1v1 mod politiet. En eller anden ændrer titlen. Har vi en mod i chatten. 1v2 mod politiet. Rammer han ikke pænt meget heller, hvad? Det her bliver den letteste 2v1. Ja, altså man har nogle muligheder i forhold til at lave en tilbageregning. Hvor du Kan bare man lige ringe til med at tage dem en imens, blodprøve, eller så hvad? laver du- Altså kan han ikke selv snakke, eller hvad? Kan han ikke Nej, jeg skal ikke snakke med dem. Ja, men jeg skal følge jer, For bro. bare alle mulige andre til det. Bro, der er 6 minutter tilbage. Jo, man Nej, jeg launcher lige CS i mellemtiden. kan plante. Kan man sende links i deres chat? Er der en, der kan sende dem i min Han er på side, Steam-account? han er skudt 2 gange med Deagle. Det her, det skal på Bro, jeg spillede GeoGuessr med bind for øjnene med min bror. Jeg skal ro over alle andre havde. Jeg spillede 1v1 mod politiet. Alle sammen med live videoer der. Eller send min Discord. Min Discord, det er Broliver. Tilføj mig. Ja, I skriver det alle sammen. Broliver på Discord. Bro, 1 mod 2, siger han simpelthen. Sindssygt. ignorerer de mig. Er han god, eller hvad? Ja, fuck om jeg er god. ikke Bare noget spil svar, mod man. mig. Jeg er fin. Bro, jeg er fin. Bare sæt mig op. Skal jeg have ham på... Ja, bro. Tilføj mig. Det er godt. Ja, jeg skal spille 1v1 mod politiet. Kan man lave sådan, så du spiller mod ham, og så jeg spectator den? Så Det tror jeg spectator. sagtens, vi kan. Ja. Hjælp mig lige Det til. kan man godt, Kan bro. vi gøre det, Det eller hvad? Lad mig Før online-patruljen lige ud her. Det er også fedt, de skal spørge, om jeg er god, God som om aften, de Lone. selv er for gode Jeg håber, du har det godt. til, at jeg vil kunne spille imod dem. Ja, det kan man godt. Hvor holder jeg til? Jamen, Ja, betjent 5 har han er i tilføjet gang mig. med at adde ham. Men det er lidt federe, hvis han skriver selv i chatten, fordi så kan vi bare lave en direct til ham, ikke? Alle sammen, kan I lige gå ind på Broliver stream og så bare skrive, at han skal skrive selv i chatten. Kom ind til os. Ja, jeg har addet ham på Discord nu i hvert fald. Nå, okay. Okay, fedt. Sådan der. Ja, han skriver, at han lige skulle bruge et par minutter, før han kunne skrive i chatten. Det er også fair nok. Okay. Men det er jo også lidt for dårligt, at han ikke følger os på forhånd. Det er egentlig bare det... What? Det er jo egentlig rigtigt, det er jo en statement. Ja. Nej, det er fint nok. Jeg vil faktisk gerne sige, jeg har set det her. Var det ikke der, du kørte til Sahara på cykel der? Jo, det var det. Det var en ordentlig omgang. Det var nice at se, at man bare giver den gas med sådan noget der. Det er fra tanke til handling. Det er nice. I like it. Okay. Og hvad er den næste destination? Okay, de har tilføjet mig til en server. De har tilføjet mig til en privat server. Han er ordblind. Okay, fint nok. Okay, nu Jeg kan muter også vi bare dem. skrive, Okay, er vi klar? Er vi klar, chat? Brændermænd vil holde til. Hej. Halløj. Hej. Halløj der. Jeg fik vi skal det lige op at lige lidt lyd her. Jeg skal lige have... Lige skru ned for dig. Ja, det Nå, er altid sådan med Discord, der er ikke? smæk på, eller hvad? Jamen, halløj. Ja, det er mig, der har cyklet. Jeg har faktisk lige... Nu spørger jeg, hvad min næste destination er. Jeg nåede lige at skrive det, tror jeg. Jeg har lige annonceret i dag, at jeg skal ro over Atlanterhavet til i år.
Nej, det er det ikke. Så det er næste store. Ro på tværs af Okay, den her. sindssygt. Og ellers går det godt. Ja, det går rigtig, rigtig godt. Det er jo en stor dag for mig, nu har jeg annonceret det. Og hvordan har du annonceret det? Har det været på YouTube? Du har lavet noget video omkring det, eller? Annonceringsvideo på YouTube, på Instagram, på TikTok, LinkedIn. Det skal jeg hjem og se. Det skal jeg hjem og se. Det er overalt lige nu. Jeg så det hele med det der Sahara der. Jeg synes, det var sejt. Altså, virkelig sejt. Det er klasse. Jeg er glad for, at I kan lide det. Ikke så langt Det er fra så tanke cool. til handling, ud og opleve. Nej, det er jo det. Det er jo det. Det er mind over matter. Jeg kan godt lide det. Ja, Jeg kan virkelig godt lide det. Nu har jeg addet dig, tror jeg. ja det virkede. okay. Jeg du har fået prøver lige at kigge på det. Fedt. Ja, tak. Okay, inviterer du til en... skal vi spille på et map, hvor man også kan plante og så videre, eller skal det være ren aim? Er det ikke bare ren i... Er det ikke sådan noget Astralis, eller er vi ude i det, ved? Jamen chat, Nå, let's så go! er vi en rundt bagud fra start. Sådan skal det være. Nej. En lille startfordel. Staten vinder altså en lille smule, ikke? Det starter bare du, ikke? Ja, det er godt. Er du Det god fedt. til CS? Spiller du meget CS? Ja, det er første gang, jeg loader det op. Hold nu kæft. Okay. Du var da god. Ja, det er jeg. Det var begynderheld, ikke? Skal du så i form, eller hvad? Er det det, der er... Det vil da i hvert Det er fald det, der skal gå hjælpe med. gevaldigt. Jeg tænker, altså... Det er alligevel en del at skulle ro hele vejen over Atlanten. Ja, Men du er da også i form, ikke, Oliver? Er du ikke sådan rimelig meget i... Jeg har ret pæn grundform på forhold til, jeg har ikke trænet op til sådan noget som cykelturen. Der var ikke noget træning inden. Nej, de er sådan Ja. lidt for meget smasket. Ja. Det er ikke dog lige nu. Alright. Let's go. Hvad spiller I ellers normalt? Jeg har set der er noget, noget. Jeg synes, det er sygt, at Bolivar han kan cykle til Sahara ørken. Altså, det er fuldstændig vanvittigt. Call of Duty og noget Fortnite. Det vi primært går ind i, det er de unge spiller. Det kan være Fortnite, det kan være CS, det kan være FIFA, det kan være lidt sådan det brede portefølje af, hvad folk spiller, ikke? Sådan, den brede befolkning. Ja, det er Jeg helt synes, det er fedt, politiet spiller. klart. Det er Ja. thrower. Nej, jeg thrower. Nej, det er meget troll. Nej, det har jeg ikke. Et titelspil måske. Og så kuglen ned, og så kan man få point alt efter, hvor lang tid man er på banen. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Jeg aner ikke, hvad du snakker Det om. kan være chatten der. Det der er rigtig meget på TikTok for tiden, det der med. Ja, sådan bare en no-brainer spil, ikke? Når hvor man bare slope, eller hvad? Yes, lige præcis. Ja. Slope. No-brainer spil. Du kan bare sidde og... Ja, okay, nu ved jeg, hvad det er. Har I spillet noget Trackmania, mens Rasmus Søndergaard kører sin turnering? Ja, jeg lavede en på 58, tror jeg, og så... Stærkt. Ja, og så 0... 56 eller sådan noget. Yes, 56, 56 kom det ned for. Ja. Jeg gider Ja, ikke. vi skal jo bruge hele for tiden lang tid tænke sådan på, en. hvor Nå, mange ja, skattekroner vi bruger, ikke? Det er rigtigt. Ja, I skal ikke bruge pengene for længe. Ja, du kan sagtens lade den der på stream. Og lige på chatten. Sådan der. Altså, jeg tror, jeg skal have nogle skarpere kontaktlinser. Jeg kan ikke se noget. Jeg kan ikke se noget. Altså lige over hovedet, den var. Ja, det var den nemlig. Om nu. Øj, det var fandme på tide. Jeg synes, han begynder at tryhard lidt, altså. Det kan godt tilte mig. Ja. Jeg kan se, at jeg har valgt en lidt dårlig strategi her. Gemmeleg. Jeg ved ikke. Det kan godt være, det er sådan, man bedst beskriver det. Nej. Okay. Jeg går ind og kigger på din Steam-profil. Hvor mange timer står der så på den? Han er da god til CS, det ikke det? Altså begge to, det er altså politiet er også god, men Bolivar, han er rigtig god, synes jeg. Altså, de er lige sådan cirka lige gode, men Oliver? Nej, Bolivar mener jeg, han er rigtig god. Den her CS-account. På den her account, jeg tror, i alt har jeg måske 3.000 timer. Ikke så slemt. Ikke så slemt. Nå, det var den. Det var uafgjort. Så må man... Er det Så må rematch? vi gøre en til, jo. Det er rematch. Vi bytter banehalvdel. Ja, det er også fint. Så tager jeg mig lige sammen den her gang. Ja. Og jeg ved, vi spiller til 12. Eller bedst til 12. Okay. Det er meget godt, jeg har slået lyd fra, men altså, man kan jo altid godt... Er det easy for ends, du havde, eller var det flashbang dance, du havde? Det er flashbang, der er en eller anden, der sender til mig en gang. Flashbangs. Ja. Okay. Hvad er det bedste ved jeres arbejde?
Det er at kunne give folk en sindssyg god dag og føle, at man har hjulpet i deres sådan, hvor de synes, det har været rigtig svært, ikke? Ja. Det er nok det bedste. Det der med, at man kan løse en sag, og så føler, at man har gjort noget. Det er nice. Jeg synes det fedeste det er, når man er til events, så lige får lov til at... Altså, det skal helst være nogle sådan børn, der virkelig føler, de er gode. Som kommer hen og bare sådan... Så det er genkendt i offentligheden som online-patruljen. Nej, ikke så meget. Ikke så meget. Det er ikke så slemt. Det er ikke så slemt. Okay. Det sker, altså selvfølgelig når vi har uniform på, så sker det, men sådan... Når man bare render rundt i civil, så er det ikke sådan. min skud af. Jeg har oplevet det et par gange, men der har det mest været også, hvis man har været sammen. Altså hvis man nu har været ude og drikke en øl eller et eller andet, så kan der godt være nogen, der ser... Hvis man ligesom står 2 eller 3 sammen, ikke, så er det lidt... 1.073.000 kroner. Det er det, I skylder. Jeg har aldrig nogensinde set. Lidt mere. Nå, er det ikke jer? Jo, det er det. Jo. Hvor går det hen? Hvad laver jeg? Så vælter du? Er det et spørgsmål til mig, eller hvad? Nej, det er med hensyn til, hvis det bliver dårligt vejr og lignende på Olivers tur over Atlanten der. Hvad gør man så? Så roer man videre. Okay, sindssyg indstilling. Der er jo nogle dage, jeg har også været ude og vandre 3.000 kilometer, så er der nogle dage, så skal man vandre 48 kilometer i øsende regnvejr. Der er ikke regnvejr, der er ikke noget at gøre, du ved. Nej, men jeg tænker også bare mere med sikkerheden, hvis det er sådan, du ved, hvis der kommer høje bølger og ting og sager, når man er på kajakken der. Ja, så kan det være, at man kan ændre, men så er den bygget sådan, så den vender sig selv. Jeg kan bare se blodet, der sprøjter igennem væggen. Altså, den er sådan, jeg ved ikke. Ja. Det må være lidt hård. Nej, hvor er det vigtigt. Godt lavet. Hvor er det fucking... Nej. Altid det samme. Du er så god, altså. Det er ikke sjovt. Ej, nej. Det er jo. Okay, godt. Move it. Jeg tager den. Jamen, jeg skulle give jer lidt en forkant her. Ej, det var ikke særlig fint surf. Det var ikke særlig fint, tøf. Først spillede vi bedst ud af 12, nu er der flere runder, eller hvad? Ja, det er lidt sådan... Jeg ved ikke, hvad der sker. Det er lidt random, det her. Er det en... Nå, det var det. Ja, selvfølgelig. Ja tak, mand. Og jeg kastede... Ej, så kan du komme tilbage til din stream og være sådan helt... Ja, men altså, du ved... Man er vel lidt overlegen. Den skulle jeg... Den skal man have. Sindssygt. Det er også vigtigt, når man udfordrer, ikke? Hvis man udfordrer, så er det også vigtigt. Det havde sagt med været ydmygende, hvis jeg sagde, jeg skal indvinde politiet. Ja, John! Og så... Ja, det gjorde han så nok alligevel. Tak, fordi I så den her video. Husk at like og subscribe og gå ind på min anden kanal. Jeg lægger link ned i beskrivelsen. Og så ses vi egentlig bare i næste video. Peace!